Sommeren står for døren, og er du også en af dem, der har lidt svært ved at styre varmen i din TMR fuldfoderration, så følg med her. I Vilumix tilbyder vi nu tørsyreproduktet Solvita TMR Cool, som er en bredspektret sammensætning af propionsyre, myresyre og senest kaliumsorbat, som SEGES netop har fremvist positive resultater af. Solvita TMR Cool er sikkert for medarbejderne at håndtere i det daglige. Vi anbefaler en daglig dosering på 1-5 kg per tons fuldfoder, alt efter omfanget af varmedannelse. Er dit grovfoder allerede varmt ved udtagning af ensilagestakken, skal man huske, at brugen af tørsyre ikke fjerner problemet med varme, men hæmmer den yderligere opformering af mikroorganismerne. Det er vigtigt at undgå varme i fuldfodret, da en opformering af bakterier, skimmel og gær betyder tab af næringsstoffer i rationen, og dermed forsynes koen ikke optimalt. Derudover vil foderoptagelsen falde, og risikoen stiger for øget varmestress og lavere ydelse. Læs mere om Solvita TMR Cool på vilumix.dk.